Nej, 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 nej. Ja. Nej, du må ikke tænde glas. Ikke tænde vinduet. Eller lyset. Ikke tænde vinduet. Eller hvad hedder det, lyset? Det ligner lort, altså. Der er virkelig rodet. Og der har været lidt problemer i mit liv på det seneste, så det afspejler også lidt. Så privatliv kan bare godt lige afspejle lidt. Går ud over opgrydningen på værelset. Den er faktisk sikker hver gang, så derfor siger jeg det med sikkerhed. Nu. Nå, her. Eller hvad mener du? Men det skal du ikke, det er mit værelse, det gælder om den, altså. Nu er pænt, og nu er grimt, og nu er det grimt og vigtigt, fordi jeg har haft en dårlig uge eller andet. En sportsfreak. Mig? Næste. Ja, okay. Ej, det bliver da hyggeligt. Nå, okay. Ja. Og man også kan stoppe kaffe med sin radiator, det forstår jeg kraftedeme ikke. Det bliver det dejligt for ham. Jeg synes, det var noget, jeg skulle spørge om. Okay. Okay. Så er også nu, så kan jeg også ind. Okay. Ryk ind. For helvede. Okay, varmt her.